ikke få den op. Kan vi ikke lave det et andet sted? Hvorfor kunne manden ikke komme? Det var skal altså ikke nu talfilmen nok færdig. Jamen, det er jo fordi, han ikke kunne ikke nå huset. Mikkel og Varni har lidt... Hvad laver I her? Jeg var dig. Det var fordi, at jeg måtte ikke lade mig biler, dengang jeg var en lille dreng. Og... Jeg troede, vi havde en aftale. Jamen... Barney, hvor op er der sket noget? Mikkel blev taget til fange. Hvad er nu det, du har slæbt med igen? Det er sådan en lille fræk indbrudstyv. Hvad skal jeg gøre her? Ja, han ser jo ikke helt frisk ud. Prøv at komme over bagved i en af bilerne, og så ses ellers, så går vi i gang med dit arbejde. Yes, boss. Jeg sagde til Mikkel, han skulle. Og så sagde han, det ville han ikke være med til. Og så sagde jeg til ham, at det skulle han, fordi det var ham, der var lillebrorne der. Nu er jeg blevet taget til fange. Så lad nu være med at græde. Jeg skal nok få ham fri. Jamen, det er min skyld, det hele. Og jeg har så ondt over det hele. Jeg må ikke se en tegnefilm. Nej, vi skal befri ham. Kom nu. Au, det går. Træk mig lige rundt, Tosse.